Her ser vi Bohrs atommodel med protoner og neutroner inde i kernen, orbitaler rundt om, her i tilfældet 4, og en elektron, som bevæger sig rundt i første orbital. Bohr klargjorde, at elektroner ikke kan bevæge sig frit inden for atomet, at det kun kan bevæge sig i spring, altså energien inden for et atom kun foregår i spring. Det er altså kvantificeret. Hvis elektronet ikke befinder sig i grundtilstanden, siges det, at atomet er exciteret, og det vil vi så prøve at gøre det nu ved et spring til anden orbital. Der kan vi se, at der er sket det, som vi kalder en absorption. Altså at der er et foton, der er blevet absorberet af atomet, og det har præcis den rigtige energi til, at det her elektron kunne springe op i anden orbital. Det udskiller et lys, som er ultraviolet, altså ikke synlig for det menneskelige øje. Og hvis vi så prøver endnu et spring her, så en ny foton, som tilføres, og det springer så, det er så en del længere, 848 nanometer, og det vil så være infrarødt lys, altså heller ikke synligt. Og så for sjov lige prøver den sidste her. En endnu længere foton, der er blevet absorberet, 2121 nanometer, det kan vi ikke engang se på det her spektrum. Så hvis vi nu prøver en emission, hvor den altså adskiller sig med den overflødige energi, eller energioverskuddet, den her elektron, den springer, lad os sige, til den tredje, altså præcis det omvendte af før, og det kan vi heller ikke se. Det er den samme længde af foton, den er skilt sig af med, selvfølgelig, fordi at det foregår i spring, og det er det samme spring hver eneste gang. Så nu er den hoppet igen, og der kan vi se, at det svarer til spektret, at det er det samme sted, vi kan se, og det her burde så gerne være i ultraviolet, hvis vi adskiller os med energien for at kunne hoppe fra anden til første orbital, altså fotonen, for at kunne hoppe fra anden til første orbital. Så der kan vi se, at det passer også med, at det er det samme sted, bare omvendt. Så for sjov skyld kan vi lige prøve her, hvis vi så er oppe i anden orbital igen, så springe til 4. Der kan vi så se, at længden det er 606 nanometer, og det passer faktisk med, at det vil udskille grønt lys. Og selvfølgelig svarer det til, hvis en emission vil selvfølgelig være det modsatte her. Og det er sådan set vores atommodel, der klargør, hvordan at energiændringer foregår i spring. Og som vi kan se, så svarer det, en emission vil være modsatvarende altså til den samme absorption. Og det er sådan set, om den modtager eller adskiller sig med fotonen af en vis størrelse.